Yo, what's up venner? Velkommen til dagens video, dagens kanal. Jeg håber at I er fresh. Jeg er virkelig frisk. I går var rest day for mig, så jeg er klar til at give den gas i dag. Også fordi at jeg har et workshop, Hyrox workshop i dag her i Sandboxen, som jeg glæder mig sindssygt meget til. Men jeg har 2 træninger, jeg skal køre igennem, så derfor bliver jeg selvfølgelig også nødt til at være lidt tidligere op, så for at gøre mine ting, og inden mine deltagere de kommer, og det glæder mig mega meget til. Og shout-out, reklame til mine samarbejdspartnere, sponsorer, som har smidt noget lækkert ind til den her workshop. Noget energidrik, noget Prosis kosttilskudsværk og Bolt Drinks, som også har sørget for at levere. Altså, vi bliver faktisk 5. Det er jo ikke så mange, der er plads til 20, men det er også min egen skyld. Da jeg lavede workshoppen her, der kørte vi lige lidt larm på det de første par dage, og så ramte jeg den her periode, hvor jeg blev super deprimeret. Som I måske har set på min Instagram, så har jeg været inaktiv, og det har været sidste måneds tid, og det er først nu her de sidste 2-3 dage, hvor jeg ligesom har fået den her gejst tilbage, fordi jeg har uheldigvis blev ramt af skader. Og da jeg blev ramt af skader, så blev jeg virkelig bare sådan, kom ned i et sort hul, lukket ud af mine sociale medier og alt det der ting. Kun Fitboy Tyrker, der kørte, fordi det er min forretning, den blev jeg nødt til at holde i gang. Havde det ikke været en forretning, så havde jeg også bare totalt skoldet mig fra omverdenen. Men det har været et godt pusterum, fordi at motivationen den er på vej tilbage nu her. Altså jeg har stadig fået trænet, jeg har stadig fået givet den gas, jeg har faktisk trænet hårdere, end jeg nogensinde har gjort. Hvad er det, man siger? Man udvikler sig mere af sine setbacks end sine sejre, hvis man håndterer det på en rigtig måde. Og det er der altså noget om, fordi at, det synes jeg virkelig har formået, og det er jeg virkelig stolt af at ligesom har kunne rejse mig fra den del. Så nu står den på en omgang slæder. Sidste race jeg var til, selvom at jeg træner slæder utrolig meget, så var det altså lidt push, der lige slog mig lidt ud. Og det er sådan nogle ting, jeg må undgå. Altså, det er jo noget med, også nogle gange kan man ramme hård turf og så videre, men jeg er jo fortaler for, at jamen, så må man bare blive stærk nok, uanset hvad, om man rammer en hård turf, eller man ikke rammer en hård turf. Og det er jo bare så en game, nu en gang er. Ligesom når du spiller fodbold, nogle gange så regner det, andre gange så regner det ikke. Du ved, jeg spiller altid lidt bedst, hvis banen er lidt våd og så videre. Men det er jo, hvad det er. Og i dagens anledning kører de her Puma Nitro Elite, og de er altså sindssygt gode. I kan se, hvor meget jeg har brugt dem. Det er det der med, at når jeg finder en god sko, jamen så bruger jeg den altså også sindssygt meget. Og jeg vil bare lige sige, det er en gave det her. Det er, jeg blev bare spurgt, om jeg ville prøve at teste dem, så sagde jeg ja, og så testede jeg dem. Der var egentlig ikke nogen forventning med det, fordi at jeg kender ham, som er i Puma der. Og han spurgte bare, om jeg havde lyst til at prøve dem igen. Forventede ikke en fløjtende fis, men jeg synes virkelig, de er så gode, at de lige får en varm anbefaling herfra. Og folk de tror altid, han tager sådan en pandebånd for at spille smart og alt det der. Ærligt talt ikke også. Til folk, der har dyrket Hyrox, så er det altså fordi, at når man sveder så meget, det gør man jo i Hyrox, fordi man hele tiden er i gang, så er det her altså noget, der hjælper sindssygt meget til at stoppe sveden med at dryppe ned. Ikke at den gør det 100%, men at den i hvert fald de første stykke tid hjælper med, at dem her bare bliver gennemblødt, i stedet for at det bare drypper. Men lad os komme i gang med opvarmningen til at give den gas. Let's go! Yes, og jeg er 2 runder inde, cirka 150 kilo på. Jeg vil også bare lige sige, den her tøf, den er lidt hurtigere end en rigtig Hyrox, så 150 kilo svarer måske til 110-20 på en Hyrox. Der er noget at gøre med friction her på tippet, fordi at, det er jo den samme slæde, som vi bruger, officiel Hyrox slæde. Men som sagt, kører fuld længde. Det gode er, at de har lige fået lavet tøffen i en rigtig længde, kan I se. Man kan måske lige ane her, gik den til før. Det var ikke helt langt nok, så nu har vi fået den til at blive ligesom en rigtig konkurrence, man har den her følelse af det. Kører frem og tilbage, 4 baner, 50 meter, og så 300 meter tempo run, for lige få flushe legsene, så de er klar til at løbe. Fordi selvom du er god til at løbe, når du har kørt slæder, så lover dig for, at dine ben de bliver bumpet. Så det er meget vigtigt også lige at få trænet den del med at kunne komme i gang. Okay, så
bliver der kørt build-up sets, ligesom jeg sagde før. Og så, når jeg rammer racevægt, måske lidt over racevægt, for den er jo lidt lettere end race, så kører jeg 2 runder simulation, skubber 50 meter, løber 1 kilometer, skubber 50 meter, løber 1 kilometer. Og jeg rammer sgu hårdt hver eneste gang. Så nu har jeg kørt race over, eller cirka racevægt. Nu bygger jeg op uden løb, så jeg får bygget noget power i benene også. Så den her vægt, den bliver endnu lettere, hvis det giver mening. Så det skal jeg til nu her. Okay, den sidste del af slædetræning i dag. Jeg ved godt, jeg kører måske 45 minutter, 50 minutter. Hvor lang tid er der gået nu? Gået 46 minutter faktisk. Med ren slæde. Og det er simpelthen fordi, at det er så, man bliver bedre ved at arbejde på den. Arbejde med forskellige teknikker, ligesom jeg har gjort. Starter med at køre, løber lidt, kører en simulation. Og efter det kører tungt uden noget, man kun fokus på at køre tungt. Nu har jeg 280 kilo på. Så nu skubber jeg den ned. Når jeg kommer ned for inden 30 sekunders pause, skubber jeg tilbage. Pause. Det var dagens sidste på slæden her. Og prøv at lægge mærke til, når jeg kører slæden, det er så mange glemmer, det er at trække vejret, når de kører den. Fordi hvis du holder vejret, det kommer man til. Det gør jeg også selv i starten. Så løber du tør for ilt, så kan du holde lige så lang tid. Så husk det. Generelt ved alle øvelser. Husk at trække vejret. Eller så kommer der, bliver det så bedre. Bliver du heller ikke lige så hurtigt forpustet. Det bliver stadig forpustet, som man kan høre. Men det gør det meget bedre. Okay, så prøv lige til her. Så er der sataneme kommet, hvad hedder det nu, lined up holdspillerne her, som I kan se. Boom. Det er til alle deltagende, hvad skal man sige, til workshoppen. Og det skal i hvert fald blive godt. Altså prøv lige at tjekke, hvor lækkert det ser ud. Jeg bliver helt tørstig nu. Eventet blev sgu kørt igennem, og det gik rigtig godt. Som I så blev der knaklukket i den gas med noget konkurrence. Det var lige det, jeg havde strøm på, så gik den satanem ud igen. Urutineret YouTube-blogger tilbage. Men prøv lige at se her. Nu er klokken, hvad er den, 5 eller sådan noget. Tid til min anden træning. Jeg skal lige pre-workout shot her fra Prosis. De her shots, de er sindssygt gode, og I kan shoppe dem på Prosis hjemmeside. Men du ved, det trækker sgu lidt. Der er El Clasico nu her, og jeg har sgu egentlig lyst til at sidde og se det. Men jeg ved også bare, hvis jeg venter til kampen er færdig, så er den 6. Og så kommer jeg i hvert fald ikke afsted. Det havde været noget andet, hvis det var United. Så havde jeg nok siddet og set den i forhold til det hele. Men vi har noget, vi skal nå, og det er en god omgang intervaller. Så lad os da bare komme afsted i forhold til det hele. Så tænker jeg tager ud og handler ind. Så tænker jeg måske, at jeg tager ud og hygger mig lidt. Jeg har ikke Kadera i faktisk 12 dage nu her, fordi at Sara, hun er så god at hjælpe mig i forhold til mit Hyrox. Jeg skal rejse rigtig meget i december måned, primært i weekenderne. Så der har hun sagt ja til at tage Kadera. Og så her i 17. november, så har jeg Kadera i 2,5 uger i streg. Så skal hun ud og rejse der. Og så har hun i 12 dage, altså det passer nogenlunde, vi har hende lige mange dage. Resten af året i forhold til det hele. Vi har jo normalt 7-7-ordning, men på grund af at Hyrox-sæsonen er i gang, og at vi jo lige er flyttet begge to, så var det lige sådan, at vi kunne få tingene til at hænge sammen. Men det er okay i forhold til det hele, så nu skal vi give den gas, og let's go. Nå, nu er jeg kommet hjem, og jeg har godt nok svaret. Og sindssygt god træning.
I så, jeg kørte wallball, men jeg kørte altså også 5 gange 3 minutter med højt tempo med 1 minuts pause imellem. Og så kørte jeg wallball, 60 gentagelser, 45 sekunders pause, og så 25 gentagelser, 45 sekunders pause, 25 gentagelser. Efter det kørte jeg 1000 steps af Stairmaster, og efter det sluttede jeg af med noget calf raises i en maskine, og det var cirka en times tid. Så i morgen er en ny dag, og så nu tænker jeg, at jeg skal lige have lidt chokolade, og ellers bare lige se til det, og så ellers til køjs, og så giver vi en fandme gas herfra. Så vi ses i morgen. Let's go! Good morning alle sammen. Jeg håber, at I er fresh. Beklager, hvis min stemme den er lidt knækket, men jeg er lige stået op. Og jeg skal have mit første måltid. Jeg har ikke set madskår. Men jeg har sådan. Hvor går jeg i min madkasse? Sådan. Den er 6 lige om lidt. Og det betyder, at vi snart skal op og i gang med dagens første træning. Fordi at for mig lige nu, der er det mandag. Mandag plejer som regel at være en lang arbejdsdag for mig. Så jeg har en masse ting at nå. 2 træninger. Og arbejde. Så skal jeg lige se, om jeg kan nå. Jeg vil gerne nå at kigge på nogle sko i dag, som jeg har overvejet et stykke tid. Men de har været udsolgt overalt. Det er den der Nike Vomero Plus, eller Vomero 18 Plus, som jeg rigtig gerne vil have til at være som min hverdags sko. Fordi at det jeg har erfaret, det er at for min knæ, så skal jeg have sko, som er bløde at gå i, uden sådan en carbon sole. Og det fungerer min knæ bedst ved. Så det skal jeg kigge på. Men først, fake Cheerios fra Lidl, det skal jeg aldrig have igen. Original Cheerios, det var det bedste. Og så lige noget Bold Protein drik. Så har jeg du altså seriøst bare morgenmad. Bum. Så simpelt kan det seriøst bare gøres. Og jeg kan bruge så meget tid i køkkenet, specielt ikke om morgenen, fordi at der er bare mindre frisk. Nå ja, som vi kan se, så der er jo super rodet her. Men det er fordi, jeg har købt sådan en køkkenø, som man kan køre rundt med hjul. Men den vil jeg bare smide op ad væggen der, så jeg har mere plads, så det er sådan lukket af, så det ikke er så rodet her. Den skal jeg have sammen. Det tænker jeg gør i dag faktisk. Så. Men først. Okay, jeg håber, at I lige hænger på der. Så har jeg fået trænet, og træning gik rigtig godt. Jeg kørte nogle intervaller. Jeg kørte 10 minutters opvarmning, og så kørte jeg 2,5 minutters tempo. Og efter det, så kørte jeg 1 minutters on, 1 minutters off i 10 runder. Altså det vil sige 10 gange, hvor jeg løber, og så 10 gange, hvor jeg holder pause. Efterfulgt af 2,5 minutters tempo, og så 5 minutters nedvarmning. Så i alt så kørte jeg 15 minutters høj tempo-intensitet, og resten var opvarmning og nedvarmning. Og så tog jeg ind til byen, fordi jeg har jo set på de her sko, faktisk ikke til løb, selvom det er en løbesko, men de er bare super gode at gå i, og især for mit knæ. Jeg har lige gang med at sætte ris over, jeg sørger lige for at gøre sådan, det ikke brænder på. Jeg skal se et klassetip, så et rigtig tyrkisk husmor-tip, som jeg har lært af min mor. Nu har jeg lagt ris over, nu koger det. Nu har jeg lige ladet det koge i 2 minutter. Så skruer jeg den ned på mellem 2 og 4. Jeg sætter den på 4, fordi at den her kogeplade, den er ikke lige så varm som den vi havde i det gamle hus. Der sætter jeg den altså på 2. Det kan godt være, at man lige skal sætte den på 3. Og så tager man et viskestykke. Det er meget vigtigt, det her viskestykke. Det tager man. Og så lægger man den sådan ovenpå her. Kan I se? Ovenpå der. Og så sætter man låg på, og som sagt, så har jeg lige ladet den gå ned her, og så skal den egentlig bare stå og simre, så får jeg altså perfekte ris i forhold til det hele. Bedre end riskoger og alt det der. Men lad os lige se de her sko, jeg har købt. Jeg ville faktisk have haft dem i en anden farve, men da jeg prøvede dem her, så tænkte jeg,
hold da fast, de er faktisk ret fede at have på. Og så tænker jeg, logisk. Så tænker jeg, okay, de her sko, nu gør de sådan, det er fordi jeg gerne vil sætte det på stativ. De her sko, de passer måske bedre til alt det tøj, jeg normalt går i, fordi at de andre, de har sådan en orange farve. Men lad os prøve at kigge på det. Og selvfølgelig er det Nike, just do it. Lad os se her. Tag det der. Men, prøv lige at tjekke her. Ja tak, Vomero 18 Plus. Jeg har simpelthen bare ledt efter dem her i den orange farve. Jeg kunne simpelthen ikke finde den i min størrelse. Jeg fandt den i 43. Den var lidt for stram. Jeg kunne godt passe den, men så når jeg tog skridt, så ramte min fod på. Og så fandt jeg et sted, hvor de havde den i 44, stod der i deres system. Men jeg kunne ikke finde den, så den var meldt ind som stjålet. Så jeg ved ikke, om der er nogen på arbejdspladsen, der har lange fingre. Men i hvert fald, så tog jeg ind til Nike ind på Strøget her i København. Og han kunne bestille den orange hjem til mig. Så sagde jeg, ved du hvad, lad mig lige prøve den her i en størrelse 44, så jeg er sikker på, at den passer. Og så prøvede jeg den her sko, og så tænkte jeg, wow, den er faktisk flot. Så det blev den her i stedet for den orange. Og jeg er ret glad for dem allerede nu. Altså jeg har ikke gået i dem endnu, men de er ret fede. Altså lige sådan ekstra fedt, når man lige har købt dem. Nå, nu har jeg lige taget strømper på, så lad os lige prøve at teste dem af. Jeg beklager altså, at der ikke er sådan helt vildt meget lys herinde endnu. Jeg har altså kun 2 lamper, eller noget af den stil. Og den der er den lampe, der er mest, hvad skal man sige, power i. Men lad os da lige teste dem. Altså sådan helt ærligt, ikke? Kom ikke til mig og fortæl mig, at de ikke er for nice. Nice. Ha. Og prøv at, det er jo en løbesko, ikke? Men lige præcis den her type sko, den bruger jeg til at gå i. Fordi jeg har fundet ud af, at mit knæ har rigtig godt af den her type sko. Som jeg ved ikke, om jeg har sagt det i den her video, eller i en tidligere video, vlog, at sko, der er flade, jeg har på de der barefoot shoes, det duer ikke på mit knæ, det gør nærmest kun værre. Så Alfa Omega, lad os bare sige det sådan, så skal jeg have sådan her dejlige bløde sko. Men jeg er super glad for dem, eller glad for dem udseendsmæssigt, men nu skal jeg teste dem af, så skal jeg nok give en melding om, hvad jeg yderligere synes om de her sko. Er I klar til at se perfekt bevis? Ja, tak. 2,6 så lang tid. Bum. Så havde jeg selvfølgelig lavet noget kød for tidligere i dag, så nu mixer jeg det bare sammen, og så skal det bare ned i min mave. Godmorgen alle mine venner. Ja, jeg er så glad. Jeg har lige været på vægten her i morges, og den siger 80,6, og jeg er mere end tilfreds. Nu siger den godt nok 81, men det er fordi, at jeg har taget tøj på og så videre, men jeg stod i undergutter lige før. Og nu har jeg taget kameraet, så siger den med stativ, så siger den 81,5. Men 80,6 kilo, det er jeg sat nemme tilfreds med. Jeg satte mig et mål, sådan her. Jeg satte mig et mål i december sidste år, 16. december faktisk, datoen, jeg kan bare huske den, at jeg vil tabe mig ned omkring 80 kilo fra 88-89 for at blive bedre til Hyrox i forhold til at blive lettere. For det gør bare en kæmpe forskel, men det skulle bare være det der med, at jamen, så ligger man sig i absurd lav kalorieunderskud, og så taber man sig, fordi så mister jeg også min muskelmasse, jeg mister min styrke, jeg har ikke energi. Jeg har jo stadig trænet hårdt 2 gange om dagen, jeg har stadig givet den gas og alle de her ting, og det vil jeg ikke kunne, hvis jeg ikke for eksempel har spist nok og rigtigt og alle de her ting. Og det gik rigtig fint de første 5-6 kilo, eller 4-5 kilo hedder det. Men de sidste 2-3 kilo her, de har altså været sindssygt hårde, fordi at jeg følte, at jeg har ramt et plateau. Jeg følte, at jeg var kommet til et stadie, hvor det er, at hvis jeg lå i kalorieunderskud, så, så vil jeg gå og være træt og sulten og sløv og alle de her ting. Sådan rigtig sådan vægttab. Havde det bare været vægttab, jeg skulle og så videre, jamen så havde det været fint nok, fordi at så ville jeg jo heller ikke træne så meget, som jeg har gjort. Men så i stedet for, så ændrede jeg det her det sidste stykke tid, hvor jeg så har øget min træningsvolumen, men stadig har spist samme mængde mad. Altså jeg spiser utrolig meget. Så jeg spiser en 4.500 kalorier per dag.
Netop fordi jeg træner så meget, som jeg gør. Så i stedet for at lægge mig i lavere kalorier, fordi at der følte jeg, okay, så kan jeg ikke præstere, så øger jeg min træningsaktivitet. Og selvom jeg forbrænder flere kalorier, så er det som om, at når jeg får de her 4.500 kalorier, så gør det ikke noget, at jeg lige forbrænder flere kalorier ved at øge min træningsvolumen. Og det er det, der fungerer for mig, og det er nogle af sådan nogle ting, man finder ud af i forhold til det hele. Så alt i alt meget tilfreds, meget glad. Så nu vil jeg have min morgen med, inden vi skal over have dagens første træning, og så hedder den ellers bare en masse klientarbejde. Det er altså nogle timer senere. Jeg har faktisk fået en glat mit hår nu her, fordi jeg skal til frisøren lige, så jeg kan blive stusset op. Men først så skal jeg lige have en løbetur, og ved I hvad, i dag skal jeg løbe udenfor, fordi jeg skal løbe easy run, godt nok. Men jeg skal løbe ekstra 10 minutter, og jeg overgår ikke, fordi på det her. Jeg ved ikke, om I kan se det, men det regner. Ærligt, det var så nemt om sommeren, hvor solen den skinnede og alt det der. Så var det ikke noget problem. Altså, så ville man nærmest kunne løbe udenfor. Altså, jeg kan godt mærke, at jeg overgår det ikke. Også fordi, det var bare easy run, og det gider jeg simpelthen ikke at løbe på løbebånd. Det er noget af det kedeligste at løbe på løbebånd. Intervaller kan jeg godt lide på løbebånd, fordi der er det sådan. Der står du bare hjernen fra, og så tonser afsted. Men jeg tager lige noget pre-workout her, så er vi klar til at give den gas. Og jeg har lige fået min Hyrox VM-billet. Jeg har jo kvalificeret mig til VM. Og nu er den først kommet nu, eller endelig kommet ud af det. Så der har jeg lige fået fat i. Jeg ved ikke, om jeg har sagt det, men jeg siger det lige en gang til, fordi jeg synes selv, at jeg lavede et klogt træk. Hyrox har jo offentliggjort, at det var i Stockholm, ved den her Strawberry Arena, som VM skulle holdes, og det var i juni. Man vidste ikke rigtig, hvilken dato det var. Før for 3 uger siden eller sådan noget. Og da de lancerede eller offentliggjorde datoen, så var jeg med det samme, og der havde jeg ikke kvalificeret mig, med det samme ind og købte billetter, eller ind og købte hotelværelse den uge. Jeg tænkte, jeg skal sådan en hel uge. Og det er jeg glad for, at jeg gjorde, fordi at dagen efter, så var det hotel fuldt booket. Altså det er et hotel, der ligger 160 meter fra det der Strawberry Arena. Så der synes jeg selv, at jeg skulle klappe mig selv på skulderen, og at jeg købte hotel, fordi at det kommer til at blive rigtig dyrt. Altså jeg tror, det koster 700 kroner per nat. Det var fandme billigt. Men når det nærmer sig, så bliver det sindssygt dyrt, fordi at det er jo et kæmpe stort event, og hotellerne ved jo godt, at folk kommer til at booke uanset hvad. Men det var lige det i hvert fald. Men nu går jeg lige klar og mentalt forbereder mig på, at jeg skal ud og løbe. Ja tak, venner. Det er lige et par dage senere nu her, fordi at jeg har bare trænet, jeg har bare arbejdet, jeg har bare gjort det, som jeg plejer, så der har ikke været noget ekstraordinært. Og i dag er det Friday for mit vedkommende, og det betyder, at jeg lige nu er i Stuttgart for at løbe min Hyrox nummer 4 i den her sæson. Til at give den gas. Let's go. Jeg føler mig okay klar. På trods af at tidligere skade, men at den sidste halvanden nu har været sindssygt god i forhold til, at jeg har fået knokler og givet den gas, og føler egentlig kroppen, den er okay frisk nu her. Så jeg er i gang med at gøre mig klar. Jeg skal være derovre jeg skal løbe om 2 timer. Men på det her. Kender I nogen, som booker hotel for så at sove på gulvet? Ærligt talt, ikke? Jeg har de sidste par måneder sovet på gulv, næsten gulv. Jeg har sådan en topmadras derhjemme, og det er faktisk den, jeg bruger til at sove på gulv, fordi at jeg sover bare meget bedre. Altså, det bliver for blødt og sådan noget, og jeg har bare fundet ud af, at hårdt underlag, det fungerer sindssygt godt for mig. Jeg føler, at min krop og muskler og alt det der er mere afslappet, når jeg har fået sovet på gulv. Altså ikke helt på gulv, der skal lige, altså min topmadras, den er måske sådan her. Jeg skal nok vise jer det på et tidspunkt. Og det gør bare, at jeg ikke ligger direkte på gulv, men at du ved sådan, at jeg ligger på noget hårdt i forhold til det hele. Og det, seriøst, hvis du har problemer med at sove og så videre, så prøv at tage og prøve det et par dage. I starten skal man lige vende sig til det, men efterfølgende, så bliver det sindssygt godt. Så nu pakker jeg lige
inden jeg skal afsted mod venue og give den gas. Okay venner, jeg håber at I kan høre mig. Der kommer Sebastian Nielsen der. Fuld power, endnu en gang. Godt løbet. Okay her, jeg har lavet PR i dag. Det var præcis 30 sekunder. Jeg har løbet en tid, der hedder 58.14, og min PR-tid den er 58.44. Og jeg skal nok lige lave en opdatering på det ordentligt, når jeg lige kommer hjem. Men kæft, hvor jeg bare glad, men altså, især efter den periode, jeg lige har været i. Altså prøv lige at tjekke her. Bare tiltrængt her, og det jeg elsker, det er at se siderne, hvordan de er i forhold til stationerne, for det er dem, jeg evaluerer rigtig meget på, og nu skal jeg lige ind og se, hvad jeg kan optimere, hvad jeg kan gøre bedre og så videre, så det skal nok blive sindssygt godt, og ja, jeg er simpelthen bare så glad. Nu ringer jeg lige Jonas op. Jonas, han har altid været den, der støtter mig, når det er, at jeg har løbet, og han har også lige skrevet, så jeg ser. Så jeg tager den selvfølgelig. Hvad siger vi? Hold kæft, hvor var det tiltræk. Wow. Her, det er det bedste. Okay, så sidder jeg lige her. Jeg håber, I kan høre mig. Der er ret meget larm her. Men jeg sidder lige her i recovery zone. Det gode er, når man har været til Hard Rock, så er det altid sådan en recovery zone. Så jeg sidder lige her. Der er lige en masse her. Det er sjovt, at der plejer altid at være optaget her. Jeg gik bare ind, så var der løs, så det var bare luksus nok. Så der plejer det at være okay langt ud for det her. Så lige at lave en Instagram-post, og jeg er simpelthen bare så glad, jeg er altså. Fordi jeg føler, at nu har jeg ikke været skadet i halvanden uge, 7-13, jeg har virkelig fået træk igen, og nu giver det bare at bruge det hele, og det er bare fantastisk, altså. Wow. Jeg er så glad, jeg er så stolt i forhold til det hele, så nu skal jeg bare hjem og arbejde endnu mere, og en måned, så skal jeg til London og give den gas derfra. Let's go. Okay venner, det er lige nu dagen efter. Jeg skulle lige lande på jorden i forhold til alt det her Hyrox Race. Jeg var simpelthen så stolt og glad, fordi jeg lavede PR 58.14, 30 sekunder hurtigere end før, og jeg har trænet halvanden uge på fuld power, og jeg ved, jeg har meget mere i mig. Og det bedste af det hele er, at mine stationstider, de var 23.35 i alt. Kun Sean Noble, der var hurtigere end mig på alle stationerne. Og det er altså også lige at tage betragtning med, at verdensmesteren Jim, han også var med. Så stationsmæssigt var jeg hurtigere end ham, men okay, på den anden side, så var han også meget, meget hurtigere end mig til løb. I forhold til det hele, altså også bare generelt hans tid, jeg tror det blev 54 et land, så de er jo hjernedøde, de top eliten der. Men jeg ved, hvad jeg skal arbejde med, jeg ved, hvordan der skal knokles, jeg skal virkelig blive ved med det, jeg har gjort, fordi det har fungeret rigtig godt. Sammen med, at jeg skal bare blive bedre til at løbe. Overgang fra station til løb fungerer også rigtig godt. Kan mærke mere overskud, for eksempel når jeg kommer ud af slæderne, og når jeg skal løbe osv. Og det er jo helheden i det hele. Og nu skal jeg bare kunne finde ud af at trykke på speederen, når jeg løber også. Fordi jeg føler stadig, at jeg har lidt mere at give af. Ikke at jeg kan give meget mere, men jeg føler stadig, at jeg har lidt at give af, og det skal jeg lige lære. Jeg tror, jeg kommer til at holde lidt for meget igen på mit løb. Og det er det, jeg skal arbejdes på. Men Alfa Omega, jeg er så glad, jeg er så tilfreds. Især fordi til jer, der måske har set på Instagram og så videre, hvilken periode jeg lige har været i med 3 skader i træk lige op til sæsonstart og alt det der. Altså det har været mentalt rigtig hårdt, stressende, og man har bare tænkt sådan, hvorfor spilder jeg min tid på alt det her træning og alt det her, når jeg alligevel er så pishamrende ringe og dårlig og ikke kan få noget. Det er sådan nogle tanker, man har. Men sådan noget som det her giver lige en reminder på, okay, vi er på rette vej. Og det er det, der hele tiden er med, jeg skulle lige til at sige, sport generelt. Det her med, at perioder, så kan man bare være helt op og flyve, andre perioder kan man være helt nede. Og det er jo det, jeg lige har været. Og det er bare det vigtige at minde sig selv om, at prøv at høre her. Det er bare det at være menneske, og sådan er det bare. Men at give op er ikke en option.
fortsætte med at knokle, fortsætte med at give den gas, og det er det, vi er på vej til. Så næste race for mig lige nu, det er næste uge har jeg Hybrid Challenge i Randers. Det er mere sådan noget hygge noget, det er mega sjovt, mega fedt, giver mig også en eller anden form for Hyrox feeling. Men min rigtige Hyrox næste gang, det er i London om en måned og en uge, 5 uger. Så det skal vi arbejde på. Og jeg vil også gerne lige sige, nu har jeg lavet PR, og man kan ikke lave PR hver gang. Men jeg har trænet hårdt 1,5 uge, hvor jeg virkelig har følt, okay, det er opskriften-agtigt. Og det er lidt den føling, jeg har nu her, hvis jeg kan holde mig skadesfri, og hvis jeg kan holde den samme motivation og samme intensitet, jamen så er det jo ikke urealistisk at lave en PR igen. Man skal også ramme dagen, alt skal spille, det hele skal være der, og det var det i går for mig, og det er det, jeg synes, der er så mega fedt. Så krydser fingre. Nu har jeg været i morges ude og løbe en 10 km shake-out run for at få rystet benene. Jeg ved, hvis jeg ikke gør det, så i morgen bliver mine ben ekstra tunge. Så i dag får jeg lige rystet benene, det har jeg gjort. Nu er jeg faktisk på vej til lufthavnen. Jeg har faktisk valgt at gå i stedet for at tage en taxa. Der er cirka 5 km, men det er bare dejligt lige at få bevæget benene og rystet benene og komme i gang. Og jeg har masser af tid, så jeg skal ikke stresse overhovedet. Så jeg har bare valgt at gå, og det er jo sådan en fantastisk omgivelse her. I kan se, at der er 2, der går foran mig. Jeg kan se, at de har en Hyrox-taske på. De skal nok over til Hyrox løb, fordi det ligger også lige ved siden af lufthavnen. Men ja, det er sådan lidt en opdatering på løbet. Jeg er meget tilfreds. Altså, det er jo svært at filme noget fra løbet af, når det er, at jeg er alene af sted. Så når jeg er afsted med kammerater eller familie, venner og så videre, så er det meget nemmere at filme. Eller så kan jeg i hvert fald få nogle klip ind, som jeg også selv synes, der er fedt. Men ja, det var bare sådan der. I så jo, at der er en, der havde filmet. Det var bare sådan lige tilfældigt faktisk, at jeg fik de her videoer. Men ja, let's go. Nu skal jeg bare over til lufthavnen. Sidde og arbejde lidt, chill, hygge, mygge. Og så giver vi den bare gas.